Niklas Landin Jacobsen er et navn, som alle i Danmark efterhånden er ved at have lært. Niklas Landin spiller til dagligt i Kiel i Tyskland og er en fast del af det danske landshold. Men inden alle de her smukke ting er sket for Landin, starter han altså ud i KFUM København, hvor han var ungdomsspiller, og i 2006 skifter han til GOG håndbold. I GOG får Niklas Landin rigtig lov til at udvikle sig. Han kommer på et hold, hvor han virkelig får chancen, og efter 4 år skifter han til Bjerringbro-Silkeborg, som er en af de største klubber i Danmark. Landin skifter som sagt i 2010 til Bjerringbro-Silkeborg, og i Bjerringbro-Silkeborg er man helt 100% sikker på, at man har lavet et kæmpe scoop. Der er slet ikke nogen tvivl om, at kvaliteterne i Landin er store. Landin er måske en af de største håndboldtalenter, der nogensinde har været i dansk håndbold, og det får man altså hurtigt at se i Bjerringbro. I Bjerringbro spiller Niklas Landin ikke andet end 2 år, inden han altså tager det store skridt til den tyske liga, hvor en af de helt store klubber i Tyskland, Rhein-Neckar Löwen, melder sig ind i kampen og får sikret sig Niklas Landin på en kontrakt. Men inden turen går til Tyskland, har Landin et gøremål med det danske landshold. Han er nemlig blevet udtaget til EM i 2012, og dette EM skulle være Niklas Landins helt store gennembrud. Han er nemlig med til at vinde EM med det danske landshold. Ved dette EM har Landin en kæmpe rolle. Han står nemlig et fantastisk EM, og efter EM'et her er han super klar til at komme til den tyske klub Rhein-Neckar Löwen. For den her slutrunde viser han virkelig, hvem han er, og nu er der altså ikke nogen tvivl om, hvem Niklas Landin fra Danmark er. Efter EM tager Niklas Landin til Tyskland, og der går ikke særlig mange måneder før både Rhein-Neckar Löwen og alle i Tyskland får set, hvilken klasse målmand Niklas Landin er. Landin står altså i Rhein-Neckar Löwen fra 2012 til 2015, inden turen går til Kiel. Det vækker selvfølgelig stor opsigt i hele Tyskland, at Niklas Landin skifter fra Rhein-Neckar Löwen til Kiel. Men Landin er 100% klar til at tage udfordringen op, og han står et rigtig godt og flot første år, inden han drager til OL i 2016 med det danske landshold. Niklas Landin viser igen, hvilken klasse målmand han er, og i 2016 vinder han sammen med det danske landshold OL i Rio. Det er fuldstændig fantastisk, og ja, som vi siger så mange gange, Niklas Landin viser klasse igen. Efter den store succes til OL vender Landin tilbage til Kiel, og her får han så noget af en overraskelse, fordi at Kiel henter en verdensklasse målmand mere, nemlig Andreas Wolf. Landin har dog ikke tænkt sig at ryste i bukserne. Han tager kampen op, selvom spilletiden ikke er ligesom før. Men efter et år i 2017 kommer det frem, at Andreas Wolf ikke vil være i klubben mere, og derfor bliver det altså Landin, som tager endnu mere spilletid frem for Wolf. I 2018 får Niklas Landin altså besøg, eller en tiltræden til Kiel, hvor det altså er en spiller, han kender, nemlig hans lillebror Niklas Landin. Og hvis man går lidt tilbage i tiden, har jeg altså fundet et sjovt lille klip af, hvor de joker omkring, at de skal spille på hold eller imod hinanden. Spille mod Niklas en dag, det går rigtig fedt. Fordi som sagt, så har vi spillet mod hinanden i alle mulige andre. Jamen, altså vil det ikke være bedre bare at spille på samme hold, og så være på det vinderholdet? I stedet for at skulle spille mod mig, og så tabe? Ej, jeg synes også, vi skal prøve at spille lidt mod hinanden, og nu har jeg slået af så mange andre ting, så jeg også godt slå dig på banen. De 2 Landin-brødre får altså lov til at prøve det ultimative, og vinde VM i 2019 foran et hjemmepublikum, som virkelig var med til at føre det her danske landshold til nogle helt højere niveauer, vi aldrig har set før. Hvis man tager et lille kig tilbage, har Niklas Landin også en drøm om at spille med hans lillebror for det danske landshold? Ja, selvfølgelig. Nu er Eggert jo ikke helt ung, og det passer sådan cirka med, når han går på pension, så står Magnus klar. Så det vil da være en drøm at spille sammen med Magnus på landsholdet. Niklas Landin har nu været med til at vinde EM i 2012, olympisk mesterskab i 2016 og nu VM i 2019. Han er bare en fantastisk målmand og en fantastisk leder på det her danske landshold. Han laver nogle redninger, som man aldrig nogensinde kunne forestille sig, han lige pludselig laver. Så alt i alt er han altså bare en fantastisk målmand og en fantastisk figur for dansk håndbold. Jeg synes lige, vi skal slutte af med at nyde nogle af hans rigtig gode redninger til VM. Echoes of your words crashing into